Der var fødselsdagssang, kage og tale til Mikkel B.R. Eriksen, da han fyldte 50 år i Rio de Janeiro. Tak! Hvor er I søde! Tusind tak! Ej, hvor er det pænt, ja. Jeg vil gerne på vegne af hele holdet sige tillykke med fødselsdagen. Tusind tak alle sammen. Jeg vil bare sige til gengæld, eller hvad sådan noget hedder, at det er jo fantastisk, at vi har fået lov til at være her. Tusind tak for at tage så godt imod os. Det er virkelig en fornøjelse. Mange tak. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Ej, hvor er det dejligt. Kom her og få noget kage med mig. Kronprins Frederik var i løbet af dagen forbi TV2 Sejlsportsstudiet for at ønske Mikkel tillykke og for at lade sig interviewe af fødselaren. Efter interviewet kørte Frederik afsted på cykel til den olympiske havn. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.